Hej, jeg hedder Pernille, og jeg er kræftkoordinator i Hvidovre Kommune. Hej, jeg hedder Nana. Jeg er også kræftkoordinator i Hvidovre Kommune, og vi arbejder her i Sundhedscenteret. Har du fået en kræftdiagnose, eller er du pårørende selv med en kræftsygdom, så kan du komme og få en afklarende samtale med os. Vi kan rådgive og vejlede i, hvordan du bedst muligt kan leve din kræftsygdom. For eksempel håndtering af bivirkninger og senfølger. Vi kan også hjælpe dig med at koordinere dit forløb mellem hospital, kommune og egen læge. Vi har forskellige tilbud, som kan hjælpe dig i din hverdag. Det kan blandt andet være rygestopvejledning, det kan være diætistvejledning og fysisk træning. Vi kan også tilbyde at støtte dig og dine pårørende i den krise og sorg, du må opleve. Vi har forskellige støttegrupper, blandt andet grupper for pårørende til kræftsygdomme, grupper for efterladte, mindfulness og naturkræfter, som er tilbud til mænd med kræft, der foregår i naturen. Hvis du tænker, at det her kunne være noget for dig, så skal du få en henvisning hos egen læge eller fra hospitalet. Du er også altid velkommen til at ringe til os.